Det meste af landet ejes af emiren og hans familie. En af de åndelige ledere, som under konflikten gjorde mest for at opildne stemningen i den islamiske verden mod Danmark og tegningerne, er Sheikh Yusuf al-Qaradawi. Han har det ugentlige tv-show på Al Jazeera, den globale tv-kanal, som bryster sig af at være eksponent for ytringsfrihed og demokrati. Det er Qaradawi, som på tv udråber Vredens Dag, en international protestdag mod Mohammed-tegningerne fredag den 3. februar 2006. Hans budskab bliver spredt med satellit over hele Mellemøsten og omsat til handling mere end et halvt år efter tegningen.